Hej, i dag skal jeg lave en video med mit GoPro. Jeg har lidt svært ved at snakke og sådan noget, men fordi jeg er syg, så det er det. Her har vi så den der til maven. Så jeg er faktisk meget glad for mit GoPro. Jeg tror, jeg må gøre sådan her. Så den der sætter min GoPro ind i. Men det tror jeg lige, vi skal lige skrue på først. Her har vi GoPro. Sådan der. Man tænder der. Man skifter videokamera der. Der kan man se. Så hvis man tager den her op, kan man lige tage den her ud, og så der lader det. Så kan man lige sætte den på igen. Så tager du den der ned, sætter den lige der. Så klemmer du bare til. Det var GoPro'et. Så har du den her hernede. Den sætter du her på, så den sidder lige der. Så har vi sådan set sat den på. Så kan man bare filme. Så skal vi lige have den af. Så skal vi lige gå på. Så den her af. Så har vi den her selfie-stang, så kan jeg ned og komme op den her gang. Endelig. Så tager vi GoPro'et, skruer den her af, som sidder her. Sådan der. Sådan der, så den her skruet af. Så tager vi den her af. Vi ser GoPro her. Så tager vi på den her. Så skruer den af. Tager GoPro, sætter ind her. Sådan der. Tager vi sådan en skrue der igen. Helt almindelige. Skruer den på. Og så sidder den sådan set bare fast. Så kan man gøre lidt med den, tror jeg. Det synes jeg, man kan. Man kan filme sådan der. Eller sådan noget. Altså, jeg kan lige vise jer alle ting, jeg har fået. Jeg har fået sådan en der til alle mine ting. Sådan en der. Sådan en der. Og de her små dimsedutter. Og så en oplader her. Det var sådan set den video. I må have det godt.